Hvem kommer der? Hvem kommer der? Hej, skat. Cykel du bare videre. Det er mig. Jeg hedder Elle. Jeg er 4 år gammel. Jeg har lige fået mit år tilbage. Jeg har været syg, siden jeg var baby. Jeg har nemlig haft kræft. Nu har jeg uden hår lige så godt. Nu er jeg på vej til at blive rask. Har du datter med? Det er min far. Hej. Og storesøster Nora. Sådan her. Det er min mor. Hun filmer mig hele tiden. Eller et eller andet. Jeg gjorde det. Nu nåede jeg ikke at se, hvad den sagde, eller? Den sagde bibelip. Ja, jeg nåede ikke at se, hvorfor den sagde bibelip. Det ved jeg, men jeg prøver bare på OK. Jamen, der skulle lige have set den først. Ja. Jeg skulle have set først, hvorfor den sagde det. Ja. Men jeg trækker den lige. Den var måske færdig. Færdig måske. Ja. Jeg ser. Hvor fantastisk. Elle har en særlig plads i mit hjerte. Måske så det er fordi, hun var så lille, da hun blev syg, at jeg har sådan et tæt bånd til hende. Nu skal også lidt ned i nakken. Det er det, jeg gør nemlig her, tænker jeg på. Anders og jeg, vi har levet sådan lidt, når far kommer hjem, er mor lige gået, hvor vi har skiftet til at være hos enten Ella på Rigshospitalet eller hjemme i Roskilde hos storesøster Nora. Prøv lige en til. Der har været dage, hvor jeg havde ønsket, at hun kunne få fred, og at Anders og Nora og jeg kunne komme videre med vores liv. Skal jeg have vasket hænder? Det er ubeskriveligt hårdt som forældre at skulle være vidne til alt det, ens barn skal igennem i sådan et sygdomsforløb. Hvad er det? Det er bryllupskage. En bryllupskage. Det er tit sådan, at når jeg tænker på Ella, så er det forbundet med smerte, for hun har været rigtig, rigtig meget igennem. Jeg savner dig. Det er meget frustrerende ikke at have kontrol over sit liv. At få familien opsplittet på den måde, som det jo er nødvendigt, når det ene barn konstant er indlagt. Og så skal vi have en stor sprøjte med, ja? Jeg vil lukke op. Så nu får du lige din weekendmedicin. Værsgo, Ella. Da Ella igen fik konstateret kræft, så besluttede Anders og jeg os for at prøve at filme vores hverdag. Hvad? Hvad var det den første pille for en? Kemopille. Ja. Vi ville dokumentere vores liv på godt og ondt, sådan så Ella forhåbentlig engang ville kunne se det, og måske bedre forstå, hvad det egentlig var, der skete. Så det bare stå helt stille. Vi har også gjort det for resten af familiens skyld, sådan så vi sammen kunne se vores liv lidt udefra. Ella har det lige nu, i denne her jul, rigtig, rigtig godt. I de sidste par dage, der kan jeg mærke, at hun har fået mere energi efter den voldsomme kemo, hun har været igennem de sidste måneder. Hun er frisk og glad og leger. Så er det selvfølgelig også enormt hårdt, når man ved, at det går rigtig, rigtig godt, at vi så skal til nu her efter nytår
i gang med en kemo, der er så skrap, som vi aldrig nogensinde har prøvet før. For det skal nemlig være en kemo, der kan slå hendes knoglemarv ihjel, så hun kan få postet en ny ind i stedet for, og skulle kunne gøre hende rask en gang for alle. Stop lytteren, Nora! Slet ikke til at fatte, det om en uge, inden hun skal transplanteres. Du får jo lov til at få det lille kuffertslot med, ikke også? Der. Ja. Og så kan du få lov til at vælge 3 figurer, du gerne vil have med ind på hospitalet. Og så kan du også få lov at få lidt bord og stol med og sådan noget, ikke? Og det skal lige sprittes af alt sammen. Så hvis du lige vælger, hvad det skal være, så kan du lægge det ned i tasken. Så når vi kommer derind, kan vi ordne det. Hvad skal du i dag? På Rigshospitalet. Skal du sove derinde? Mange gange. Mange gange? Hvordan bliver det, Nus? Godt. Kommer du til at savne Nora? Nora. Men så har I fundet på noget rigtig smart. Når du kommer til at savne storesøster, hvad kan man så gøre? Aner det ikke, så ved du det. Hvad var det for noget, du kunne gøre med telefonen måske? Ring til Nora. Vil du ikke have noget det på? Jamen, det skal du ikke, fordi vi skal afsted nu. Så. Du hører ikke til noget det på. Nej, du behøver slet ikke have noget det på. Ella, du skal ind på hospitalet, skatte. Okay. Ella, skal du ikke lige have den her varme hue på i stedet for? Nej. Må du være, så sætter jeg den bare lægger den ned i posen, ikke også? Må jeg gå? Nej, du skal lige sige farvel til Nora. Farvel, Nora. Ja, farvel. Okay. Ja. Vi kommer til at savne hinanden, hva'? I dag, der har det bare været en meget, meget, meget mærkelig dag. Det var sidste dag, Ella hun var hjemme i transplantationen. Hun blev indlagt her til aften. Jeg har siddet her og drukket rødvin nede i sengen. Det hjælper ikke specielt. Det var så trist at sige farvel til Ella. Det virkede som om, at hun måske aldrig rigtig kommer herhjem igen. Det har jeg i hvert fald gået og tænkt de sidste par dage. At det her er måske sidste gang, vi spiser morgenmad sammen. Og det her er måske sidste gang, at vi bygger togbanen ned på gulvet. Er det her måske sidste gang, at mine 2 piger, de hygger sig sammen om morgenen og vækker hinanden. Jeg er så bange. Så bange for, at hun dør. Jeg er så bange for, at hun ikke tager imod knoglemarven. Jeg er så bange for... Jeg sgu snart ikke. Jeg er bange for det hele.
Det er simpelthen dag 0. Den dag, vi har gået og ventet på i så mange måneder nu, efter Elle hun fik tilbagefald. Se engang. Der er Hello Kitty. Der er balloner. Og der er flag, for hun har fået sin knoglemarv nu. Lille Ella, tillykke med din marv-fødselsdag i dag. Hej, Putte, hvor er du fin. Denne her dør kan godt åbne nu. Men hvis yderdøren her er åben, så se hvad der sker. Så er den låst. Man må simpelthen ikke have yderdør og den inderste dør åben samtidig. Det her bord, det bruger vi ikke, fordi det skal være sterilt. Men herover må vi godt lægge bleer, som sygeplejerskerne så skal tjekke for blod og tjekke afføring osv. Og så har vi vores snavsede service stående her. Nu går vi ind til Ella på stuen. Her ligger Ella. Jeg ser Oscar. Okay. Her er min seng. Og stol. Og jeg er min seng. Og her er Ellas seng. Den er flot. Det er en grøn seng, du har. I fredags var en rigtig dejlig dag. Der blev vi godt nok glade. Vi fik nogle helt fantastiske nyheder. Ellas knoglemarv er simpelthen begyndt at arbejde og selv producere celler fuldstændig som den skal, og det er jo det, der er hele pointen. Det gjorde os bare så glade. Vi stod simpelthen med armene oppe i vejret, rent fysisk. Både os og sygeplejerskerne og lægerne. Man begyndte samme dag at slække på isolationskravene, og det vil sige, at vi slukkede for den voldsomme blæser, som har blæst steril luft ind på hendes stue. Vi skulle pludselig ikke have handsker og maske på mere, når vi var tæt på Ella. Det er i dag søndag, og det er nogle dage efter Ellas 4-års fødselsdag. Hun har haft sin nye knoglemarv i en måneds tid. Men der er jo stødt komplikationer til. Mange forskellige slags komplikationer. Lige nu er jeg på vej over til hende, fordi hun er røget på intensiv. Hendes ene lunge, den vil simpelthen bare ikke fungere. Nu går du over og sige godnat til hende, skat. Ja. Lille mus. Jamen, jeg har lige været op hos Ella, og hun er rigtig syg. Hun er helt blå omkring øjnene, og hun ligger bare der. Hun ilter faktisk ikke engang det, hun skal, selvom hun ikke er i respirator. Og inde ved siden af, der står døren åben ind til en stue ved siden af, hvor der ligger en pige, som er ved at dø. På grund af en fejlslåen transplantation, som gik i lungerne. Fuldstændig det, vi er på vej ud i.
Når livet er allermørkest, er der lysglimt. Når der lige pludselig kommer nogle musikere forbi og spiller på intensivafdelingen, og man mærker, at lægerne de kæmper alt, hvad de overhovedet kan for vores lille pige. I lørdags havde Ella ligget en måned på intensivafdelingen i respirator. Det var meningen, at hun skulle ud af respiratoren i morgen. Vi skulle så småt begynde at genoptræne hende, så hun kunne komme ned på transplantationsafsnittet igen. Her i dag der skete så bare noget andet, som ikke var planlagt. Hun fik en ny blødning i lungen. De ved ikke, hvorfor det sker, lægerne. De ved bare, at hendes blod ikke kan finde ud af at størkne. Så det bløder alle mulige steder fra inde i hendes krop, og hun hoster ganske enkelt blod op. Og det er meget, meget voldsomt at se og opleve. Hun trækker ikke vejret godt nok til, at hun kan få lov at være vågen. Tænk, hun har månedsdag her på lørdag faktisk. Så har du ligget her en måned eller heroppe i respirator. Jamen, jeg er fuldstændig ved siden af mig selv. Jeg har ikke sovet i... Ja, nu skal jeg til at tælle. Jeg tror, det er 4. nat, jeg ikke har fået min søvn ordentligt. Jeg tror, jeg bare har sovet sporadisk et par timer. Men selv når jeg er hjemme, kan jeg ikke sove, og jeg er faktisk rigtig gal i hovedet, fordi jeg burde jo egentlig i bund og grund bare slappe af, når jeg er sammen med nogen og få min søvn. Men altså, jeg kan simpelthen ligge til klokken 5 stykker om natten, altså, og ryste af angst. Det er vanvittigt spændende. Om en halv time, så kommer Ella ud af respiratoren, som hun har ligget i 1,5 måned. Hendes immunforsvar er stadigvæk ikke det, man ønsker, det skal være, men hendes lever, hendes nyrer og hendes lunger har fået det så godt nu, at man mener, det er forsvarligt. Lige om 5 minutter skal Ella ekstuberes. Det betyder, at hun skal kobles af sin respirator for første gang i 1,5 måned. Kommer hun til at trække vejret selv. Og så troede jeg jo, at det var sådan noget med, at røret skulle ud, og den der slange, hvor ballonen lukker til, den skal ud, og apparatet kom langt væk. Men nej, slangen bliver i næsen et lille stykke tid endnu. Så kommer du lidt op, Ella. Nu skal Ella have sit respiratorrør ud. Ella skal simpelthen kobles for respiratoren. Ja. Så kommer den lille bitte en. Hvad siger du? Du har fået stemme tilbage. Det har du også, ja. Det har du også. I dag er første dag tilbage på transplantationsafsnittet.
Ella nåede at ligge på intensiv afdeling i respirator i 1,5 måned. Man kan ikke sige, at vi tager fat, hvor vi slap. For Ella er et helt andet sted. Hun kan ikke bevæge sig. Hun kan ikke rigtig tale. Hun kan ikke selv trække vejret endnu, uden at få hjælp. Men hun er stabil. Har du sovet i lang tid? Ja. Hvorfor har du sovet så lang tid, Ella? Mor, kan du ikke holde op med at filme? Skal jeg holde op med at filme dig? Ja. Er jeg strid? Jeg bliver ved med at filme, når jeg siger, at jeg ikke skal. Ja. Glæder mig. Hvad siger du, Nora? Jeg glæder mig. Hvad for meget? Det gør jeg godt nok også. Jeg vil her. Den ene kort. Den kolde arm. Og det er den her, du skal være rigtig stabil med, hvis du kan. Pas på hendes arm. Jeg hjælper dig lige op. Så. Er det ikke okay? Så. Hvad er du dygtig, Ella? Du ligger og vinker med armen. Så. Hov. Skal vi prøve igen? Ja. Ja, okay, vi prøver lige igen. Det faldt lige ned. Er du klar? Ja. Okay, værsgo, Ella. Nej, hvad er det, gamle smøl? Et brev fra Klorhydris. Kan du selv, Ella? Nå, hvem er det? Hun er en Hva? troldkvinde, og nu vil hun købe Azrael. Den gamle kat! Det er noget af det sjoveste, jeg længe har hørt. Det er ikke noget at grine af, skæmte smøl. Hvor utroligt det end lyder, er der chance for, at Azrael er den nøgle, Klorhydris mangler for at få adgang til magten over den magiske grøn. Den blev stor. Der er mere tilbage. Hov. Der er virkelig en krabbe. Ja, hvor boede den henne? På stranden. Boede den på stranden? Fint. Jamen, hvor gemte den sig henne? Jeg kunne jo ikke finde. Gemte den så op i træet? Så hopper jeg lige tilbage og gemmer mig. Ej, nu kom den igen. Eller var du blevet god til at ramme lige gennem hullet? Der skete ikke noget. Der skete ikke noget. Bum, sagde det. Ha! Genboen har flag op. Der er min lille Ella med. Hej, Eltu. Er du kommet hjem til os? Hej, skatte. Har du datter med? Hej. Hej, muser. Ikke så varmt. Jamen, nu er vi alle 4 samlet herhjemme igen. Vi skal til at få en ganske normal hverdag til at fungere. Som en helt almindelig familie. Anders han er startet på arbejde, og Nora er tilbage i sin skole. Hun kan stadig ikke have venner med hjem på besøg og lege, på grund af Ellas immunforsvar. Det er ikke helt i top endnu, men det bliver bedre for hver dag, der går. Vi har godt nok været på en lang rejse. Men jeg føler, vi er ved at være i mål. Det skal nok komme. Det tror jeg på nu. Hej, skat. Så vil du bare videre.